Jo, hvad så verden? Velkommen til en dag i mit liv i LA. Let's go. Først så mediterer jeg 20 minutter, sidder på en stol, prøver at in finde mig our selv. ordinariness. Yes. Her møder vi Spliff, som er vores gode ven, som er med tit i LA, dygtig sangskriver rapper. Og heroppe, det er fitness. Så tager vi lige op en gang om dagen, lige laver noget træning. Så spotter vi Pill, i gang med nogle dejlige squats. Jeg tager den gode løbetur. Eller den er ikke så lang, men den er god. Det regner. Mystisk i LA. Videre til studiet. Ned i lobbyen. Her er jeg. Bummelumlum. Yo, yo, yo. What up, what up? Vi er landet ude i Mindroom-studiet. Vi er i day session med en artist, der hedder Aaron Sky. Han er ikke kommet endnu, så vi hygger. Stephen Benz, overdrevet dygtig artist. Sangskriver. JC, syg producer. Lille vibe. Det nørder lidt med det hoved der. Det er fedt. Let's go. Møde med APG omkring mit artistprojekt. Det bliver spændende. Yes. Ja, efter det, så var vi ude at spise og kom hjem og sov. Jeg glemte at optage, da jeg gik i seng, så det er faktisk bare mig selv om morgenen. Jeg snød